det er jo ikke fordi, at har fest og glæde på nogen måde. Sygdom, det er jo hver mands herre, det ved vi alle. Og jeg har fået en noget kedelig besked her forleden dag. Og jeg havde besøg af doktoren. Og jeg vidste godt, at den var gal, men altså, der er jo sket det, at jeg konstaterede på mine ben, at de var begyndt at blive sådan underligt sorte og bløde i det, som om, så når man ligesom, de får sådan en camembert-agtig overflade, sådan mat, men blød alligevel, og sorte. Men det er jo også som om, at det er gået sådan, der er gået et eller andet sygdom i, der er gået en svendsot i foden for tæerne, det er nogle underligt forkrøblede små kløer efterhånden. Så der er ikke meget kød på, og det kød der er det er meget løst og blødt. Og den besked jeg fik, det var, at nu skal jeg så have sat benene af. Og det skal være på torsdag. Og det er selvfølgelig nok det allerbedste, men det er jo ikke sjovt for nogen, at de skal til at save i dem. Men jeg har vel ikke andet valg, end at de skal have. Og det andet, det fejler sådan set ikke noget, eller det vil sige, jo, det vil sige, det har en underlig farve også. Og jeg støtter jo næsten ikke på benene længere. Jeg kommer dårligt rundt. Men den besked, at de ligesom vil sætte det ene ben af, den er jo svær at sluge. Og så tænkte jeg, at de kan lige så godt tage det andet, når de var i gang. For når han har savnen frem, så kan vi lige godt få det ordnet. Jeg ligger der og spræller. Ligesom om, hvis man har haft sit legeme i lang tid i et kar med vand, kan man sige, så har det den blødhed og den, hvad skal man sige, tekstur, om man vil. Og det er selvfølgelig også en forrødnelse, der er sat ind der. Så nu skal det, nu er det så sket med det. Så kan vi godt vinke farvel til de gamle skanker.